TV Fionia vil nu give dig en af vores udvalgte udsendelser her på TV-kanalen. Vi leverer udsendelser til hele Fyn, og vi vil i dag bestræbe os på, at du får dig en rigtig god oplevelse her på TV Fionia. Vi har derfor sat os som mål, at vi gerne vil give dig nogle gode timer med at se vores udsendelser. Så glæder jeg dig nu til denne udsendelse fra TV Fionia. Jeg vil gerne have lov at byde velkommen til Mogens Rasmussen, som i daglige i avisen har hedt Moras. Mogens, du er en tidlig alder, du går fra jobbet nu her, men at, hvad har du tænkt dig, hvad skal du lave nu her i din alderdom? Det er jo netop ikke min alderdom, men, hvad skal jeg lave? Jeg har arbejdet altid. Jeg har været så heldig, at jeg ikke har været arbejdsløs nogensinde. Så blev vi enige om derhjemme, at vi ville gå på efterløn samtidig, ja. Og jeg var kun lige 63 år og ja. to uger eller sådan en retning, ja. Da jeg gik på efterløn. Så det er tidligt, men, og jeg har ikke helt bestemt, hvad jeg skal lave endnu. Jeg har sådan set masser af energi og sådan noget, men er sådan lidt på hjemmefronten, jeg skal lave noget. Så, okay, så gør men du er jo barnfødt i Ringe. Yes. Det er jo så 63 år siden. Og hvad gjorde så, at du blev journalist? Var det noget, du syntes, der var fra starten? Det var ikke noget, jeg havde faktisk forestillet mig, at jeg skulle være sådan en kemiker eller fysiker eller sådan noget. Okay. Og jeg har også læst sådan noget på universitetet. Okay. Men jeg var meget interesseret i jeg var meget politisk aktiv, og så synes jeg, det var spændende. At skrive om mennesker og konflikter og historier og sådan noget, ja. Og så søgte jeg ind på journalisterskolen. Ja. Mens jeg gik på universitetet, og først kom jeg ikke ind, og så kom jeg ind. Så stoppede jeg på universitetet og skiftede over til det andet. Så det er sådan hele historien om det. Det var ikke noget, jeg havde sådan gået og tænkt på i mange år. Jeg har ingen i min familie, der er journalister eller noget som helst. Men, du er sådan en egentlig svag i familien. Så bortset fra, at min yngste datter er journalistelev. Så. Ja, men altså på det tidspunkt. For før, du blev ansat, efter jeg har læst i 84 i... Ja. Men jeg er ansat i 84, men jeg var i praktik i Nyborg på stifttiden også, så jeg kan huske, altså det tænker jeg nogle gange på, når jeg sidder oppe i byrådet, jeg kan huske dobbelt så langt tilbage, som nogle af dem, der sidder deroppe, fordi altså, jeg kom til Nyborg i praktik, lige da Børge Jensen var død. Ja. Da Frederik Nørgaard var borgmester. Okay. Og der var sket det med 1. maj og bilen og alt det der. Det var lige der, jeg kom ind og diskuterede at finde ud af, hvem skulle være borgmester i stedet for Frederik Nørgaard. Og det var det tidspunkt, du kom ind. Ja, og så har jeg selvfølgelig været væk. Jeg var på journalisterskolen igen. Jeg har været på freelance i et års tid. Men så kom jeg helt tilfældigt tilbage til Nyborg igen. Det var slet ikke, fordi jeg søgte tilbage. Men du var jo i Odense, og så... Og så kom du sådan set tilbage til Nyborg igen, ikke? Nej, det var ikke sådan helt sådan, det kørte. Det var, jeg mødte en pige, som fik arbejde på Døvhjemmet. Okay. Og det var lige da jeg var færdig på journalisthøjskolen, og der var jeg nødt til at sige, at jeg blev sgu nødt til at flytte derhen, hvor jeg kan få arbejde. Det var ikke så nemt at få arbejde dengang, men så fik jeg ikke noget arbejde. Så blev jeg freelancer, og så flyttede jeg ind med hende på Vindingevej. Og derfor havnede jeg, det var helt tilfældigt, i Nyborg igen. Ja. Og så arbejdede jeg... som freelancer i Odense, og jeg arbejdede som vikar på stifttidene forskellige steder. Tommerup, Otto og så videre. Og så fik jeg Gert Ellegaards job, da han blev på TV. Ja, og det var i 84, det skal nok passe. Ja. Du har jo været en mand, der har gjort sig gældende i stifttiden. Jeg kunne høre, at jeg kunne læse, at du var med til at lave Fyns.dk og sådan nogle ting der. Ja, jeg var webredaktør i omkring år 2000, der de mandede meget op og lavede en redaktion med 4-5 mand eller sådan noget, på et meget tidligt tidspunkt. Altså, vi var en af de første, der havde netavis. Den startede i 98, tror jeg. Troels Winding startede den, og så kom jeg med. Og så kom der en fyr rundt, og så blev den enmandsbetjent efter det.
men vi havde lige et år, hvor vi fik lov til at starte. Ja. Men du blev ansat der, hvor det var kok, der var chefredaktør derude, ja? Ja, han blev chefredaktør lidt senere, ja. Han var jo en farverig person. Ja, det var han. Han var og nu snakker du om det der jo, at jeg havde meget samarbejde med O. Kok, ikke? Altså, og den første gang, jeg mødte ham, kan jeg godt fortælle dig, det var til et møde op på Rådhuset. O. Kok lavede jo et møde hver måned med alle politikerne. Og så siger O. Kok, kan du ikke sætte lidt sving i tingene? Sådan er det galt. Og så lavede jeg en joke, som hed, i Nyborg har vi tre forurenede virksomheder. Vi har kommunekemi og taco, og så har vi Fyns Stensigende. Og der er jeg godt lovet, at din chefredaktør, Kok der, han kom på det der, det var uartig over der. Men jeg blev rigtig god venner om, jeg gik i teater med ham i det. Ja. Så han var god. Kok var en meget anderledes redaktør, kan man roligt sige. Han blandede sig overhovedet ikke i avisen, men han var en meget sådan, altså man siger, populist, han var publicist, hedder det. Han blandede sig meget i debatten, han var meget kendt, og så på den måde var han en rigtig god. Jeg var tillidsmand i den periode, hvor han var chefredaktør. Og, okay, så kender du hans stemmer. Jeg kender ham ganske udmærket, og især bagefter fik jeg stor respekt for ham. Ja. Det kan man. Og så, da han gik af, så fik vi, var det Trøstrup, vi fik på det tidspunkt? Nej, så kom Hans Dam fra Berlingske Tidende. Okay. En overgang. Det var lige på. Men det var ikke ret lang tid, var det? Nej, det var ikke ret lang tid. Så blev han syg, og det begyndte at gå dårligt. Og så stoppede han. På grund af sygdom, faktisk. Ja. Men det var, da det peakede med 70.000 i oplag. Det var, mens Hans Dam var chefredaktør. Okay. Og så blev Tøtrup, som jeg havde meget med at gøre, da jeg var tilsmand. Ja. Jeg kan sige, at jeg har boet i Tøtrups villa i Munkbo på et tidspunkt. Nå. Okay. Det var, jeg var lidt træt af det, så købte jeg den og flyttede derned. Så ja. Jeg kan sige, at det var hans kone, hun var så blevet hænge på det der. Så jeg havde blandt andet, når vi skal have morgenægt, så havde de sådan nogle små til at så varme æggene, sådan høner til at så sætte på. Jeg har en hel masse ting, jeg fik af dem. Ja. Og datteren bor så i Forborg. Men altså, jeg mente godt det der, og så kom Vestergaard efter der, ikke? Altså, det må det have været. Jo, det er nok rigtigt, ja. Han var også en fin fyr, synes jeg. Det, ja, han var sådan meget, han var, hvad skal man sige, meget sådan bladskrædder. Han var meget sådan nede i materien og gjorde selv en masse, ham der lavede tabloidavis. Og, ja. Ja. For det, jeg nævner det, det er jo, jeg vil gerne høre, hvordan det er, fordi du var jo, i kraft af din lange ansættelsestid, der har du oplevet nogle chefredaktører jo, og de har været meget vidt forskellige. De har været meget forskellige, ja. Jeg vil sige, jeg havde mest med de første at gøre, fordi jeg var tilsmand dengang. Ja. Senere hen har jeg jo siddet her i Nyborg i mange år, og der kom man sådan lidt på afstand af det, ikke også? Så der får man ikke så meget at gøre med. Det har jeg faktisk ikke haft med Vestergaard og hans efterfølger. Og så Mühlenberg. Nej, Mühlenberg har faktisk aldrig været chefredaktør også. Han var på Amtsavisen. Han blev chefredaktør for alle jysk-fynske mediers aviser, så han har aldrig været sådan hands-on på vores avis. Nå, det har han ikke. Nej, det har han ikke. Tænkte jeg, det er jo, men det er jo Poul Kærsgaard. Han var på Amtsavisen. Ja, det er Poul Kærsgaard, der er der nu. Så. Yes, det er det. Ja. Som jo er langt yngre end mig. Ja. Det er de jo alle sammen i ledelsen. Men han er jo meget uadvendt, synes jeg nok. Ja, meget, meget dygtig, synes jeg. Ja. Jamen, så fik vi det der. Ja. Så vil jeg gå over til, så har du også haft nogle kollegaer her, ikke? Altså simpelthen, du må arbejde sammen med Tom Brehm, for eksempel. Det har jeg i hvert fald. Det var helt sikkert. I var særlig gode venner, kan jeg huske. Jamen, jeg kan se, at nej, vi var gode venner. Nå. Det er det mange, der ikke tror. Men altså, jeg respekterer, at han gik efter struben på os, fordi, og det har du selv været udsat for før, jeg havde jo et meget samarbejde. Du skrev jo blandt andet til min 70-års fødselsdag, at jeg har haft nøglerne til Rådhuset, men det passer altså ikke. Det vil jeg gerne sige til dig nogen. Men, vi havde meget der, men vi havde nok, vi var ikke så skole til det, så vi ville gerne fortælle, når vi ville lave noget. Hvis det så ikke gik, så dukte vi os. Og så var det, I kom jo. Ja, selvfølgelig. Så var du der. Så skulle jeg stå på mål, ja.
Ja, ja. Og det synes jeg, men jeg vil gerne sige til dig her, at du var altid sober. Det var du, og det er du kendt for også. Jeg tror, der er mange, der har brugt det der, når der var et eller andet, så ringte de til Mogens Rasmussen, fordi at du var til at så snakke med og sådan noget der. Ja. Det synes jeg, kan du huske. Jeg håber ikke, det er det samme, som jeg var tandløs eller sådan noget. Nej, det må jeg sige, det var du jo ikke, jo, fordi at, du kunne. Fordi at, det var den gang, jeg var Per Christiansen og Elgård. Ja. Og så var der jo... Så Tom Brehm jo ikke, altså, jeg sendte jo her med Per Christiansen, jeg har mødt Per Christiansen et par gange, og jeg har sagt, han blev aldrig ansat ved TV2, hvis det var, han ikke havde skrevet noget med Rokok, og jeg jo, så griner han. Ja, men altså, han er så lige en trædesten på Radio Fyn, jo, som, hvor han var i temmelig mange år, så, ja. Så jo, okay, ja. Og så var han jo, ja, men det er jo ikke ham, vi skal snakke om. Det er dig, Mogens. Du er jo meget, din fritid, det er blandt andet at sejle. Det er rigtigt. Ja, og der var et billede, der hed pot, en halv eller noget. Halvpot. Halvpot, ja. Og nu Peter, han er også nede på havnen, ja. Så han kendte den ikke, da jeg viste ham den her. Nej, så. Nej altså... Jeg har aldrig haft båd selv, jeg har altid haft båd med nogle andre, det er egentlig mig, det har gået ud på. Ja. Og Halvpot købte, altså min kone og jeg, og så mine to voksne sønner sammen. Okay. Det var ikke særlig gammel dengang, men altså, så fik vi hver en fjerdedel af den, og også lov til at bestemme selv. Og det har sådan meget været den måde, at de er blevet vilde med sejlsport. Og vi har stadigvæk, vi har en anden båd nu sammen. Okay. Og det er noget, der synes jeg er vældig vigtigt, fordi det betyder, at vi er meget sammen. Altså for eksempel sidste weekend lavede jeg ikke andet end at passe mit barnebarn, mens Martin, min ældste søn, arbejdede på båden. Ja. Og min anden søn, han bor i Stockholm i øjeblikket, så han kommer ikke så tit lige nu. Men det betyder, at vi har været enormt meget sammen. Vi har jo sejlet Fyn rundt masser af gange sammen. Det er mest kapsalase, vi sejler. Ja. Og også masser af ture, selvfølgelig. Ja. Så jo, Halvpot, det var sådan en lille forsigtig båd, kan man sige. Jeg kunne ikke være med, jeg tænkte, jeg skulle lige prøve. Det er et mærkeligt navn, men det er altså ikke os, der har fundet på det. Halvpot viser sig, at det var jo en person i det lille hus på prægen. Ja. Har jeg hørt. Jeg ved ikke, hvorfor den hed det. Men man må ikke ændre navn på et skib, så vi kunne ikke lave navnet om, jo. Så den blev ved med at hedde Halvpot. Okay. Og den blev faktisk lidt kendt, fordi at drengene kom i sejlerbladene, for de tog, det er jo ikke en ret stor båd, de tog den og sejlede til Riga det første år. Ja. Og til, altså over til Stockholm og den vej. Så den har rigtig været ude at se sig om. Ja, det må jeg sige. Og de har begge to sejlet. Men det er jo rigtigt, som du siger, at nu har jeg aldrig, selvom jeg er barnfødt på Aarhus, sådan set op i det, men vi kan jo se den der udsendelse med Eriksen-familien, der er jo, det er hele familien, der er samlet om det. Giver, det er noget af det samme, du har med din familie, ja, det er det faktisk, og de er så blevet altså, endnu mere vilde med at sejle, end jeg er nogensinde. De tør nogle ting, jeg ikke tør. Altså, de har begge to sejlet Silver Rudder, altså, hvor man sejler rundt om Fyn alene og har gennemført den i Halvpot. Ja. Og derfor så har vi købt en racerbåd nu, hvor vi skal have lidt mere fart på. Okay. Altså sejlbåd, selvfølgelig. Ja, vel. Ja, men at, det er jo en af dine... Det er det i hvert fald, dine, der, jeg har haft gået det siden jeg gik på journalisterskolen. Og så har jeg også læst, at du interesserer dig for folkemusik. Og... Ja, jeg ser mig sådan set for mange forskellige slags musik, men folkemusik er der en af dem. Ja. På min gamle dag er jeg også blevet glad for jazz. Okay. Så... Men jeg har aldrig spillet noget, men jeg har gået meget til det, og jeg hører stadig... Kan du spille, altså? Nej, jeg kan ikke spille. Nej. Nej. Okay. Ja, jeg så bare, at du går meget op i, og det er jo en af de ting, at man kan sige, at der er mange af de ting, der er nødlignende i dag, fordi at de unge, de tænker ikke på sådan noget, at de ældre ting, ikke? Altså nu var jeg på Ærø, ikke? Altså hvor mange af de gamle skikke, de forsvinder, ikke? Altså, og det er jo noget, som jeg synes netop, fordi jeg nævnte det her, det er jo... en god ting, at der er nogen, der interesserer sig for sådan nogle ting. Ja, men folkemusik kan jo både være noget moderne og noget gammeldags.
Det udvikler sig meget. Altså, der har jo været et musikkonservatorium på Fyn, der har gjort, at der kommer rigtig mange spændende musikere, ja, som laver nogle nye ting. Ja. Også. Så det er jo... og så er du også madglad, har jeg sådan set kunne læse mig selv. Ja, det er ikke, det er blevet sådan et eller andet image, jeg har fået, men jeg har gået meget på restaurant. Det er rigtigt. Jamen, jeg kigger lige dit stykke, som... Det er vel ikke dig selv, der har skrevet det. Ej, det er det godt. Det tror jeg heller ikke. Men altså, der var det, de skrev sådan set, du også var lidt glemsom og sådan noget der. De sparede ikke dig i det stykke der, synes jeg. De kunne, det var i orden. Men at, det er jo så, hvad det er, din redaktør, der er her nu, det er ham, der har skrevet det. Det er Carsten Olsen, der har skrevet det. Nå, det er Carsten Olsen. Tror jeg nok, ja. Han var jeg jo sammen med, at vi var i retten i Svendborg, og så ham kunne jeg faktisk godt lide os, så det kan jeg sige. Ja, det kan jeg godt forstå, du kan. Nej, men jeg kan sige det, at jeg vil fremhæve dig for, at vi vidste, hvor vi havde dig, altså, når vi blev interviewet af dig, og sådan set, det er en rar ting. Ja. Det må jeg sige, så vender jeg tilbage til Tom Brehm, jo, altså, da han skrev om konen ude i Ulby, ikke? Altså, det må jeg nok sige, det var den mest krabbe, jeg nogensinde har fået til med den. Hvad var det for en ko i Ulby? Nej, men han lavede en stor overskrift, hvor han skrev, at der kom en dame trokken med en ko ude ved Ulby Mose, og så sagde hun til Palle Reimer, tag hvad du vil have, og så tog jeg koen. Og det er jo sådan noget, der... Det lyder som noget, der er bedst brugt. Der må jeg sige, at der var jeg efter ham, for jeg synes ikke, det havde noget med det, at vi lavede og gjorde, men altså, ja. han blev en gang imellem lidt personlig og sådan nogle ting der, og det må jeg sige, at det var også derfor, at vi kan sige, at vi var ikke særlig gode til det, da vi ville være politikere. Så at... Men sådan er det. Man ændrer jo sin stil hen ad vejen. Men hvad er det så for noget, Mogens, her, med den, her i februar med Nathold? Det skal jeg høre. Hvad er det for noget, du er med i der? Ja. Lad os høre historien. Jamen, nu skal jeg lige genopfriske den. Hvad fanden var det nu, det var? Jeg har læst, at Nathold de fik hjælp fra Nyborg, hvor Mogens Rasmussen han var med i og hjælpe dem, men hvad der var, de hjælpe dem med, det kan jeg ikke rigtig se. Jamen nu skal jeg lige have gennem... det var jo bare noget med hende der, Puk Elgård. Ja, det er rigtigt, ja. De havde, jeg tror, det han, altså det der er det sjove ved den historie, det er, de åbenbart har, det var noget med, at Puk Elgård havde været i Natholdet, og der havde han i første, altså Breinholt, i første omgang researchet for Sjusket. Og så kunne han vise noget om hendes start som journalist, og så sagde hun, det passer jo ikke, det er slet ikke der, jeg startede. Jeg startede på TV Fyn, eller hvad det hed, et eller andet lokal TV på Fyn, okay. Hvor jeg var med i der, hvor Arne Lundemann havde bankoshow. Nå ja, det var jo det var Fyns Stifttidendes lokal TV, hvor han havde bankoshow. Og så på en eller anden måde, så havde de en meget ihærdig praktikant, der så til næste gang, Puk Elgård kom ind, skulle finde ud af, hele den historie, for den historie rullede frem. Først og fremmest finde nogle billeder af Puk Elgård som bankopige. Og det blev jo af en eller anden grund rullet ind i, og det var noget med Arne Lundemann og så videre. Så videre. Ja. Derfor kom jeg ind i det. Men desværre så havde det jo ikke noget billede af mig, det var jeg lidt træt af, fordi så var der bare sådan et skilt, hvor der stod Mogens Rasmus på. Det var, når jeg endelig kom i Natholdet, okay. Så ville jeg godt have haft et billede, ligesom min redaktør Kasper havde. Men det fik jeg altså ikke. Ja. Ja, men jeg kan sige, at du har været sådan, at du har været med i meget, ikke? Altså, ja. Og du har også været med til i Bæltsbrunnen, eller... Ja, og det her var lidt... Det, jeg skrev historien, fordi at jeg blev rullet lidt ind i den, og så synes jeg, det var sjovt. Og det var et rent pjat, jo. Men sådan noget synes jeg også er sjovt. Altså, min afgangshistorie fra avisen blev jo den med katten på banegården, som jeg har skrevet om 3 gange, og den fik jo så mange klik på nettet, som ingen seriøs historie nogensinde vil få. Så derfor nu kan jeg også godt lide, det gjorde den med Puk Elgård, det er selvfølgelig også, at Stifttidende hjalp med researchen for at finde den. Jeg skulle bare lige have en genopfriske, fordi det var egentlig noget, jeg ikke havde en skid med at gøre. Jeg har aldrig mødt Puk Elgård eller noget som helst. Men det blev bare en sjov historie, hvordan vi blev rodet ind i det, og kom Kasper med billedet og mig med sådan en skilt i selveste Natholdet.
Sådan noget synes jeg også er sjovt en gang. Men du er også en af, og det kan jeg se, det kaster du ikke fra dig jo. Du er jo, du nævnte bæltspruten, ikke? Ja. Altså simpelthen, der fortsætter du jo, så vi det skal jo passe på dig hvis, her. Hvis vi fortsætter, så fortsætter jeg også, vil sige, men det, er jo, det ved vi jo aldrig rigtigt fra. Og det vil da være synd, at den ikke gjorde det. Ja, fordi, men det håber jeg også, den gør, men ja, det er frivillige kræfter, og der er ingenting, der er som det er mere. Altså, vi jo, det har altid været Fyns Stiftstidendes lokalredaktion, der har stået for bæltspruten, men der er faktisk ikke ret meget gang i, altså der er ikke så mange af dem, der er dernede nu, som har noget med det at gøre, så det er lidt anderledes, end det har været tidligere. Så det, vi ved ikke, om der kommer nogen. Vi håber, der kommer en måske. Jamen, du har jo været dernede, som også fra Nyborg jo. Kristen. Hvad var? Hvad tænker du på? Ja, vi har jo mange forskellige. Ole Frank, tænker du på? Ole Frank, ja. Ja, det er rigtigt. Så I to har jo været helt gode til at så skrue tingene sammen. Ja, vi har været med mange år, lige siden vi genopfandt den jo. Jamen, jeg har den liggende helt tilbage fra 82. Ja, jeg var faktisk med i den første runde, så blev den jo lagt i graven af de gamle, Per John og Gert. Men så genopfandt vi den. Ja. Jeg kan se, at Per John har jeg også lige bemærket her. Han var jo chefredaktør i mange år, var han ikke? Nej, lokalredaktør. Ja. Ja. Jo, det var han. Ja. Og vi var samtidig, vi tog til Odense og var derinde i morgen. Ja. Så jo, og kom tilbage på redaktionen igen. Ja. Ja. Så det er, du må da skulle skrive dine erindringer på et tidspunkt, fordi jeg ved sgu ikke, om det er ret interessant. Jamen jeg siger, det er jo meget, når man sådan set kigger, så er der jo meget, at man kan spørge dig om, og sådan set der, fordi du har jo været sådan en lidt af ja. Mange arme. Ja, det er rigtigt. Når man har været her i mange år, så bliver der selvfølgelig mange historier med hertil. Og du har jo haft det, også en, hvad skal man sige, en tilgang til mange ting. Altså, jeg tænker også på, at kunst og design og musik har vi været inde på, ikke? Altså simpelthen. Og, jo. Så det er, men at, hvad er den værste historie, du har skrevet? Den hvad? Den værste? Jeg synes ikke, jeg har skrevet nogen, der var værst. Jeg har selvfølgelig skrevet nogen, jeg har fået ballade for. Okay. Jeg ved ikke, om jeg lige kan grave ind frem. Det har egentlig ikke været så. Jeg har nok været sådan, jeg har nok i virkeligheden været sådan den lidt for flinke mand. Så jeg har for eksempel aldrig været i retten, jeg har aldrig været i pressenævnet. Så jeg har enten været for klog eller for vatpikket. Jeg ved ikke, hvad det er. Det tror jeg, du har været for klog. Det tror jeg nok, det vil jeg i hvert fald skrive under på. Det har jeg undgået. Ja. Så. Du er jo i din fritid, spiller du håndbold og sådan noget? Ej, der fik han lavet det lidt. Jeg spillede håndbold, da jeg var ung, og jeg nåede så aldrig at komme i gang som voksen, men jeg elsker at se håndbold. Og jeg er med, vi har sådan nogle venner, der tager afsted, når der er verdensmesterskaber, europamesterskaber, hvis der ikke er corona, tager rundt og ser det, hvis det ikke er alt for langt væk, så tager vi rundt og kigger der, vi tager ned i GOG, og jeg har været herude, altså det er noget af det mest fantastiske, jeg nogensinde har oplevet, det kender du jo også til, med håndboldhold, da det var på toppen i tilbage i 80'erne, var det vel? Ja, jeg 90'erne. Kan sige, at jeg regner med, at vi skal have fat i Nikolaj på et tidspunkt, fordi han ødelagde jo Nyborgs chancer ved, at han spillede jo i GOG dengang der jo. Ja. Og de slog os i finalen jo herude i Nyborghallen. Ja, det var sgu tiderne, når der var proppet med mennesker derude. Det var godt nok. Jamen, det var jo meget sjovt jo, fordi at I havde forskellige pladser derude, ikke? Altså, hele byen havde jo politimesteren og Jarl Flink og advokaten havde. Ja, jo, det var enormt sjovt. Det var helt specielt. Og det sagde alle, der kom her jo også. Men det tror jeg sgu ikke kommer igen. Ja, det må jeg indrømme. Selvom men, hvis de fik sportsresultat. Per Christiansen spillede jo meget håndbold på ja, et tidspunkt. Ja, det gjorde han. Ja, på Karlehold der. Ja, nej, det kom, jeg kom aldrig i gang igen, fordi jeg spillede tennis og sådan noget. Nej, Manne, som stod for håndbold dengang, ja, vi er jo meget sammen på det der. Og det må jeg nok sige, at jeg kan ikke forstå, at der er nogen, der ikke slår på, at Nyborg var der, hvor håndbolden blev opfundet.
Nej. Og der har jeg skrevet til borgmesteren om, hvorfor. Prøv at tænke dig, Danmark er verdensmester, ikke? Og så bor man i en by, hvor håndbolden er blevet opfundet. Ja. Og, men det er nok en af de ting, altså du snakkede selv om det lidt før med forskellen på Middelfart og Fredericia og så også. Altså vi mangler noget erhvervsliv på den måde, som kan tage et initiativ og skubbe nogle penge ind i det, for det er jo det, der skal til. Og det har de jo Fredericia, de har en virksomhed, der er ADP, som jo også er i Nyborg, men det er jo Fredericia, der får penge. Altså, ja, vi mangler der, sådan noget. Der kan ligesom... jeg se jo, at Middelfart har købt sig ud af det, de er jo trådt ud af det. Ja, det er rigtigt. Men jeg tror, der er mange ildsjæle ude i håndboldklubben, men der er jo langt til toppen. Nej, men det er jo se, at det var jo mandet, der gav mig alle tingene, som han havde liggende, sådan at vi lavede bogen, der hed Håndbold 100 år i 1997. Ja. Ja. Og da godt de fik deres nye træner, Krishav, ja. Ham havde jeg, fordi jeg lavede radio også i ringen, og der havde jeg ham i studiet. Og så sagde jeg, ved du hvad, tak for det, at jeg må få lov at interviewe dig. Du skal få håndbolden 100 år ja. I Nyborg. Og hvem der så har lånt min bog, der, jeg havde den ikke. Så gik jeg op til kommunen, de havde den ikke. Så gik jeg Dansk Idrætsforbund, de havde den heller ikke. Og så købte jeg den brugt ved en antikvar i København. Og det må jeg nok sige, at det er noget af det, der skuffer mig, at man ikke... Men så var der så en, der sagde, at den måtte være over på biblioteket, altså simpelthen. Ja. Men at tænke sig en by, har fuldkommen drosslet det ned i det. Ja, det er ikke noget, man... Nej, det har du ret i. Det kunne man godt. Der er mange ting, man kunne slå på i Nyborg, som man har... Men det ved jeg, det er jo noget af det, du snakker meget om, altså de potentialer, man har, som man måske ikke bruger alle sammen. Nå, men altså, at det, at det har vist sig her nu, vi har lavet et interview rundt omkring her, der er det jo, at Svendborg og Middelfart, der har de nogle ildsjæle, som bærer byen frem. Ja. Og de har fremgang, også i Svendborg. Og jeg spurgte også, om det nu var motorvejen, der har gjort det. Nej, det er det ikke. Det er ildsjælene, der trækker tingene til dig. Mm. Og det er det, vi mangler her. Så det er en god opgave for dig at gøre her frem efter. Og vinde i lotto også kan være ildsjæl for. Nej, men jeg kan se, at det der med, da jeg lavede projekter i sin tid, det var jo ikke, fordi jeg havde pengene, men jeg skaffede dem ikke, altså. Og... nu er jeg jo meget glad for, at færgen den ligger, hvor den ligger nu, og det var jeg meget skuffet over. Og det var jeg godt nok også meget skuffet over. Ja. Det er det mest tåbelige beslutning, fordi de var bange for et valg. Og der var, bare fordi der var nogen, der brokkede, nogle gamle sure mænd, der brokkede sig. Nå, og færgen den havde ligget så flot dernede, det havde været et fantastisk. Men altså, jeg savner lidt at opbakningen til det også fra... og din redaktørs side. Og det, jeg ved ikke, hvor meget... Der var jo nogen, der sagde, at din redaktør, han er gode venner med borgmesteren, så ham slår man ikke på. Men det er jo ikke vores... Altså, det er jo ikke avisens opgave at køre sådan en kampagne, sådan som avisen er skruet sammen nu i hvert fald. Det er jo at skrive det, der sker, og det havde vi da gjort, og jeg synes, vi havde skrevet, jeg synes, museet havde gjort... det forarbejde, de havde lavet, var rigtig flot, og jeg er helt overbevist om, at Porsmosen nemt kunne have skaffet de, var det 50 eller 75 millioner, der skulle bruges. Jamen, jeg kan sige, at jeg havde skaffet dem jo. Okay. Men jeg blev jo forhindret, fordi da vi ringte til DSB, og vi købte færgelejet, og så sagde han, det skulle han lige vende tilbage til, og der gik kun 4-5 timer, så fik han vidt, det kunne ikke lade sig gøre. Og det må jeg sige, det er jo lyder mærkeligt. Men det projekt, de laver i... Vi har været over til at optage det nu her, ja. Færgen den er så lagt på land nu derovre. Det er jo det, jeg ville herude. Og det er de 32 millioner, som vi har kalkuleret med her i Nyborg. Det er også det, kommer til at koste derovre. Ja. Og det var jo ikke 60 eller sådan noget.
Men det er jo klart, der er jo nogen, der tror, at... Deres budget var langt mindre, fordi man gør det på den måde der. Jeg siger, at deres budget er jo noget mindre, og det er jo super godt, at det så lykkes derovre. Så kan vi jo bare og jeg fik en hilsen nu her fra til jul, ikke? Altså fra dem, der havde det. Hvis jeg ikke har grevet ind, så er færgen ligget ude i Indien, ikke? Altså, så det... Ja, altså der tænker de fra helt fra den lå i Odense, I siger. Ja. Ja, men det synes jeg var, det var et godt initiativ. Men altså, det var en af de projekter, som der ikke lykkedes for mig i Nyborg, men lykkedes de over i Halsskov. Ja, men ja, det var jo et decideret selvmål, altså mener jeg, det var af kommunen, at det ikke, den skulle have ligget hernede nu og set flot ud. Ja. Og have fortalt den historie, som jo er en kæmpe historie om Nyborg, nemlig som overfartsby, ikke også? Vi skal ned på torsdag og lave et interview med Rømer og hans søn ned på distilleriet. Ja. Og jeg kan godt fortælle, at der kommer vi også til at snakke færre, og han var jo med mig bagi, og vi gerne har haft, den skulle ligge ude i færgelej, det har jo været attraktivt. Men derude, hvor det lå? Ja, der hvor den lå. Ja, okay. Altså, fordi den har ligget fint i forhold til hans restaurant og sådan set. Det er jo super ærgerligt, at alle spor er væk nu, og det kun er vi gamle nisser. Altså det er jo svært for nye generationer at forstå, hvor meget det fyldte i byen rent fysisk, hvor mange arbejdspladser der var. Ja. Alt det, den historie er jo de fysiske spor, den historie er væk. Og her havde man en gylden chance for at lave det med den lille, fine færge. Ja, ligesom man havde med færgen Kongen, jo i sin tid. Der også blev fucket op. Men den kender vi godt historien, hvorfor det gik galt. Det, ikke? Altså simpelthen, men... Der var ikke... Jeg ved ikke, hvad der gik galt. Der var ikke penge til det, og de offentlige myndigheder, altså amtet og kommunen, stod jo af det projekt. Nej, men altså, det der er i det, det er jo, at jeg sagde en gang til Kurt Werner, at han skulle prøve at komme uden for Sprogtoften. For der skete der en hel masse, og vi har jo, jeg har jo været lidt af en prober gennem tiderne, og der må jeg sige, at nu foreslog jeg, at vi eventuelt ned lavede på Heimdals plads, lavede for eksempel en bygning, ligesom man har i Middelfart til øen deroppe, de har, jeg ved ikke om du har set den, altså kulturøen deroppe. Ja. Og så siger Eilersen til mig, at den er alt for dyr. Og når jeg har sagt det, så skrev jeg tilbage til hende, hvis I vil flytte ind med jeres bibliotek, så skal jeg nok finansiere den. Mm. Det har jeg fået svar på. Fordi det, at jeg har imod slotsprojektet, det er, at biblioteket til ligger og skygger for slottet. Ja, okay. Og det hører slet ikke til der, hvis man skal fortælle historien, efter min mening. Hvad synes du om det? Altså, jeg synes det er et fedt projekt, slotsprojekt, og jeg synes virkelig, jeg håber virkelig, at de får det bakset igennem på en eller anden måde. Altså, det var et kæmpe chok for os alle sammen, at vi har snakket om det så længe, og der har været så stor opbakning til det, og sådan noget, at der så kommer mest nogen udefra og laver den debat, der kommer. Det har de jo deres gode ret til, men at det så slutter på den måde, og lige nu hænger det hele jo i laser, med mindre regeringen, eller hvad folk sikkert gør et eller andet. Det ved jeg ikke, om de tør. Altså, det er jeg slet ikke sikker på, at de kan gå ind og køre sådan en proces tilbage, men det må vi jo se. Jeg håber det, ellers går alt, altså, så kommer det bare til at ligge som et eller andet tomt museum der. Ja. Jeg synes, altså, man kan altid diskutere, at det er den rigtige måde at bygge det på, og alt sådan noget der, men når der er et eller andet, når der er sådan et moment, så skal man sgu bruge det. Og her der var der en moment på den måde, de har lavet en fin arkitektkonkurrence, der var kommet med de to store fonde, med regeringen, altså regeringen, altså det er jo kulturministeriet, der står bag, så giver det ingen mening at begynde at file frem og tilbage, man kunne også gøre sådan, man kunne også gøre sådan. Nu gør man sådan der, for så har man chancen for at få et kæmpe projekt op at stå. Men det var der så også politiske holdende enighed om i Nyborg. Ja. Det kom så bare her som 20 om natten udefra. Men det samme var jo med færgen, ikke? Altså, det var ikke det samme, for det var jo byrådet selv,
Jo, men jeg kan sige, at opbakningen til færgen var jo kolossalt stor i de første gange op på slottet, at man havde mødet op. Jo. Der var jo 100 ja. Jo op. Jamen, der. Jeg er ikke i tvivl om, at hvis politikerne havde sagt, vi kan godt huske det store borgermøde ude på Nyborg Strand, og ja, ja, det kan jeg også huske. Og Terndrup, der lavede afstemninger og alt sådan noget. Men nu har vi bestemt, at vi laver det her, og så laver vi det her. Det skulle de have sagt. I stedet for at hyle, fordi der var sådan en hylekor, og der var valg, og så videre. Det er sådan, det tager vi ikke. Det synes jeg noget, det synes jeg virkelig var, det er noget mest skuffende. Nej, men altså, færgeprojektet var jo, altså den timingerne var jo forkert, ikke? Altså, den fyldte jo ikke så meget, som det viste. Og sådan set. Der var mange ting, der var fejl i det. Ja. Og Eilersen, hun fortalte jo mig, hun havde, at hvis den skulle ligge i sådan en dok der, så havde hun spurgt ud på værftet, og den kostede jo. Men det er jo forskel på at lave til sådan en lille færge, så lave det til en super skib der. Der var jo lavet et budget, og det hele var så vidt jeg forstod, der klart til at gå i gang med at finansiere. Men det blev bare stoppet, fordi de ikke turde. Og det synes jeg, man skal passe på. Altså, hvis de havde gjort på samme måde med Storebæltsbroen, så var den jo ikke blevet bygget. Fordi der var kæmpe flertal i befolkningen mod Storebæltsbroen dengang. Ja, det måske. Alle elskede den jo bagefter. Så jeg husker, at Arne Melchior sagde en gang, at hvis man havde holdt folkeafstemning om det elektriske lys, så var det aldrig kommet. Og det var politikernes opgave en gang, at man må sige, så kører vi her, venner. Ja. Og jeg tror, det her blevet en stor succes. Den passede fint her i byen, og det var den eneste, der er tilbage. Så der er ikke andre chancer. Og så falder man i sin egen snørbånd lige før. Det synes jeg var dårligt. Men, ja. Men Mogens, jeg synes, det er jo dejligt, fordi vi kommer jo lidt fra dit eget liv, men det er jo, det er jo en del af det. Det er jo en del af arbejdet, derfor jeg har bragt det ind i her. Fordi du er jo gentleman of the press, som de skrev, ikke? Altså, og jeg vil sige tak for interviewet, og jeg håber, at vi må møde dig igen. Så tak for nu. Godt, tak.